Emma! Emma, den vej! Nej! Nej, Emma! Ja, godt du pløjer. Den vej! Okay, vent ned i svinget først, Josse. Josse, så kør ned til svinget og vent dernede. Nej, jeg kan ikke lide den der bakke. Ja! Og så drej den anden vej. Og så hele vejen over, så du ikke får for meget fart på. Gør det, Emma! Efter hende, Josse! Men Emma, det var rigtig flot, du kom hele vejen herned. Og du drejede rigtig godt i svinget. Ja, jeg tænkte, det her det var så godt, så vi måtte jo blive ved med at filme. Jo, afsted. Ja, du kører.